Jeg hedder Peter Sten Hansen, jeg er klinikchef på Hjertecenter Mølholm. I dag vil jeg fortælle dig om nogle af de risikofaktorer, vi kender til for at udvikle atrieflimmeren eller hjerteflimmeren. Den suverænt vigtigste risikofaktor, det er noget, vi ikke rigtig kan undgå, helst eller ikke skal undgå, nemlig at vi bliver ældre. Det er sådan, at atrieflimmeren bliver meget hyppigere, jo ældre vi bliver. En anden vigtig risikofaktor er for højt blodtryk. Hvis man har for højt blodtryk, så har man 4-5 gange så høj en risiko for at få atrieflimmeren, som hvis blodtrykket er normalt. Vi ved også, at for højt stofskifte kan disponere til at få atrieflimmeren. Svær overvægt er også en meget almindelig disponerende faktor. Og der ved vi, at dels at svær overvægt disponerer til atrieflimmeren, men også at, og det er jo den gode side af medaljen, at ens atrieflimmeren kan blive væsentligt reduceret og nogle gange faktisk forsvinde, hvis man taber sig i vægt. Og ligesådan ved vi også, at behandlingen af atrieflimmeren har større chance for at have succes, både medicinsk behandling og ikke-medicinsk behandling, hvis man formår at tabe sig. Alkohol kan også være en provokerende faktor i forhold til at få atrieflimmeren, og også en provokerende faktor i forhold til at få episoder med atrieflimmeren, hvis man ligesom har tendensen til atrieflimmeren i sig. Søvnapnø, som er en tilstand, hvor man ofte snorker meget, men søvnapnøen betyder, at man indimellem helt holder op med at trække vejret. Det er også en tilstand, som vi ser hyppigere hos folk, som har atrieflimmeren, og hvor vi også kan se, at hvis man behandler søvnapnø, så kan man også se, at generne fra atrieflimmeren bliver mindre. Mange spørger, om stress er en risikofaktor for at få atrieflimmeren. Og det er det måske nok i den forstand af stress, som er, kan man sige, den sygelige form for stress, altså meget alvorlig stress. Vigtigt er det nok, at stressede situationer kan være med til at udløse episoder med atrieflimmeren, hvis man har tendens til at kunne få atrieflimmeren. Fysisk aktivitet, sportsaktiviteter, bliver nogle gange forbundet med risiko for at få atrieflimmeren. Og det er også korrekt, hvis vi taler om meget heftig sportsaktivitet og træningsaktivitet af den type som maratonløb, Ironman, altså virkelig hård og langtidstræning. Det kan give øget risiko for at kunne udvikle atrieflimmeren. Og ellers må vi sige, at sport og fysisk aktivitet kun er godt, hvis ikke det bliver overdrevet. Og der skal temmelig meget til at overdrive. Så vi ved både, at hvis man kan holde et godt fysisk aktivitetsniveau med lad os sige, en halv times pulsbelastning per dag, så har man faktisk mindre risiko for at få atrieflimmeren. Og man har også et bedre liv med sin atrieflimmeren, hvis man sørger for at holde sig i form, på trods af, at man har fået atrieflimmeren. Tak fordi du hørte med.